det starter altid ud med lag. Sådan pis. Ej, vi skal lige have lidt på. Ej, vi gider ikke. Vi tager os lige starten. Der bliver vi nødt til lige at have den på ting, eller hvad det hedder. Ting, den. Jeg tror faktisk det hedder Zen, eller sådan noget. Gør det? Ja, måske. Okay. Ja. Undskyld. De er ikke kommet videre. Slap af. Det er da ikke min skyld, at jeg har fået brækket mit ben. For meget lag. Lag. Vi har en ven, der lagger 3 gange så meget. Men dobbelt så meget så. Nej. 10 gange så meget. Nå, ja, rigtigt. God dumme får. Hvad? Jeg foragter ham. Fåret? Ja. Det er mega træls. Nå, vi skal lave noget fornuftigt. For eksempel finde noget mad. Ja, det var måske noget fornuftigt. Men... ja. Jeg ved godt, at det er lidt taberagtigt at bygge hus ind i en væg. Eller ind i et bjerg. Men ja, det er overlevelse, det her. Ja. Ej, for satan. Jeg har faktisk ikke noget snakker om. Det hjælper jo ikke noget. Hvad? Ja, hvad skulle det hjælpe? Lys. Lys på computeren, eller hvad? Ja. Jeg skulle da bare skrue op. Nå. Og har noget saplings. Nej. Nå. Vi går ud og prøver at se, om vi kan finde noget. Nej. Nej. Sådan. Er der ikke nogen mad? Det må jeg undskylde, hvis I kunne se det. Det var derfor det laggede. Hvad nu? Det var lige i gang med det andet der. Seriøst. Okay, er der ikke noget mad? Gå hjem ind der, du. Kan vi blive nødt til at vente på, at de der de gror op? Ja. Brug din økse den her gang. Godt. Yeah! Roast beef. Vi skal faktisk have and i aften. Ja, men hvorfor? Hvorfor vi skal det? Ja. Det kan jeg faktisk ikke huske. Fordi det er morgens aften. Det er rigtigt. Hvad er det egentlig, det står for? Sankt Mortens aften. Eller Mortens aften. Ikke sankt. Jamen, hvorfor fejrer man det? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg har kunnet det. Eller, jeg har kunnet huske det. Nej, jeg er bare normalt. Kan du godt få hjem igen? Ja, sgu da. Ej, jeg ved faktisk ikke, jo. Jeg tror, det er herovre. Her. Er det ikke lige her med? Jo. Vi skal stadig lige have fundet noget kul. Nej, du kan bare. Nej, det er rigtigt, det ved jeg. Det vidste jeg godt. Brænd dit træ. Det har jeg faktisk gjort. Ja, netop. Tag bare lige 2. Nej, hvor er jeg dum. Nå jo, det er sgu da. Smid noget træ ind i det der. Ja, jeg ved det godt, og så... Nej, det var ikke det, jeg ville. Men det var det, jeg ville. Okay, så brænd alt det, du vil. Bare brænd det på den forkerte måde. Kul, det var altså længere tid end træ. Og hvad så? Du ville have sat roast beefen op her, ikke? Ja, og så brug træ i stedet for. Ja. Fuck, jeg glemmer altid, hvornår vi starter.
Det er der, og så der. Ej, det er dumt, jeg bruger noget. Her, væk med den. Hvorfor? Så smider noget træ ind, fordi den kan ikke brænde alt. Jo, den kan sgu da så. Kan den? Ja, et stykke kul, det kan brænde 10 eller sådan noget. Ej, 7 hvis. 7 ting. Det kan den nemt. Ja, okay. Det er noget med, at en spand med lava, den kan brænde 100 eller sådan noget. Kan den? Eller så er det helt op til 1000, jeg kan ikke huske det. Seriøst. Men så brænder den også spanden, gør den ikke? Jeg mener du mister spanden. Ja. Er det bare mig, kan man ikke høre, at den hakker det der væk? Det kan man ikke, fordi jeg har slået det fra. Det er Nej, jo det er her, det er her. Nå. Man kan godt. Ja, Men det er lidt højere for dem, end derfor også. måske. Det ved jeg da. De skører, de kan bedre høre os, jo. Det skal de kunne. Nå ja, okay. Jeg mener også, det er noget med, at videoer de bliver lysere, men... Hvorfor går jeg egentlig allerede ned med mig? Hvis jeg også vil tage noget at spise. Ja. Men du er ikke mig. Nå, fint nok. Hey. Flagermuse. Væk. What flagermus? Hey. Nå. Det var fedt, hvis, at man hvis man så fik sådan en Seriøst. Nå, der. Hvad var du ved at sige? Jeg prøver at tænke over, hvis det var, at man kunne få en flagmus tand eller sådan noget for at dræbe det med dig. Ja, man skulle kunne få et eller andet. Ja. Hvad er det, der lyser? Lava. Der er sgu ikke lava her. Jo, Der er der. derovre. Ja. Der slukkede det så. Det gør det også. Nej, der er lava her nu. Nå, det er et eller andet med under stenen eller sådan noget dumt noget. Jeg bliver ikke engang færdig derovre, faktisk. Du. Det er jo godt. Igen, tag noget at spise. Jamen, så skal jeg tage op. Tog du det ikke på dig? Nej. Det var faktisk lidt dumt. Jeg har faktisk heller ikke rigtig noget med mig, altså. Jeg går op igen, fuck. Hvor der? Og der. Synes, hvor jeg kigger hen, så er der iron. Det er jo ikke, jeg skal jo ikke klage, fordi det er jo godt. Hvordan i verden kom du derop? Jeg synes bare, det var puff, så var du derovre. Det var jo, jeg er ninja. Nå, og så gik jeg ned igen, og så er der også iron dernede. Ej, jeg gik rundt om den her. Jeg synes slet ikke, du brugte tid på det. Jeg synes bare, det er så puff. Det gjorde jeg heller ikke, fordi jeg er ninja. Try hard ninja. Ja. Nu skal vi nok til op. Og få noget at spise. Ja. Så jeg kan finde op. Ej, det her, den her vej, jeg kan bare kigge efter lyset. Træs, jeg kan løbe stærkt for. Det er altid godt at tage. Er det ikke? Jo, op. Ja. Op. Men det er Ned. Fjerne, hop. Fjerne, hop. Okay. Hop. Det er i orden. Torch. Det er det meget. Ja, til noget at spise. Og så spiser man det med højre klikke. Nam. Hvorfor spiste jeg 3 stykker? Det var ikke meningen. Hvad er det lidt?
Du har fået dig en chest. Nå, det er charcoal. Så er det alting med. Iron. Ja. Nå, kun 2. Leather. Hey, skal vi ikke gøre det her sådan en achievement ting? Ja, hvad? Prøv at trykke escape. Så tror jeg achievements. Så er det kul der. Ikke den, dem siden af. Det vidste jeg godt. Så er der alt muligt med at finde et stykke iron, eller brænde et stykke iron. Ja, Det skal vi er i gang med. Fange fisk. Eller steinfisk, er det godt med. Ja, lav det svært. Jeg har lavet en hul. Lav en kage, lav brød, det er vi også i gang med. Hvordan kommer man her? Nå, det her. En iron, eller diamond. Okay, vi skal lige hen. Ja, sådan. Endnu en. Og så skal vi have brød svær. Planker. Skal det være 3? Det mener jeg. Jeg ved godt, jeg ikke skulle have taget 2. Jo, det skulle jeg faktisk. Sådan. Time to strike, eller hvad det hedder. Jeg skal lave en kage. Skal vi lave sådan en der? Nej, du skal blive over. Eller ved du hvad du så gør? Jeg har en taktik til at få den der. Hvordan? Du går ind, tager det læder du har på dig, smider det og tager det igen. Altså dropper det. Seriøst? Ja. Det er sådan har jeg i hvert fald fået nogle af mine ting. Kav til på. Og bare herinde hele tiden. Skal vi have noget på bogen. Vi skal lave sådan en der. Jeg synes en af de sværeste at få, det er den der dræb et skelet fra 50 meters afstand eller sådan noget. Ej, nu er det allerede ved at blive mørkt igen. Nå, så må vi have... Ser lige. Ej, vi kunne faktisk bare gøre en på Minecraft. Ja. Så vi skal til at slutte af. Allerede. Vi bliver nødt til at slutte af nu, fordi vi skal lige have introen på. Ja. Så. Hej YouTube.